Halløj, og velkommen til en kort gennemgang af hvad der er værd at huske på i forbindelse med den mundtlige eksamen i det internationale område. Lad os starte med at se, hvad der står i bekendtgørelsen om synopsen. Synopsen skal danne grundlag for en samtale om relevante analyser, vurderinger, konklusioner og perspektiveringer, samt om elevens refleksioner over anvendelse af teori og metode. I synopsen skitseres problemformulering, behandling af de faglige problemstillinger og en konklusion. Dernæst står der så: desuden indeholder synopsen metodeovervejelser, hvor eleven forklarer, hvordan de enkelte fag bidrager til udfoldelsen af problemstillingerne, og hvor eleven reflekterer kritisk over anvendelsen af samfundsfaglig, humanistisk teori og metode. Jeg vil ikke gøre så meget ud af det her slide, men I har arbejdet med faglige problemstillinger, og I har arbejdet med både teori og metode. Hvis I forbindelse med jeres synopsis synes, at jeres metode og teori har været for dårlige, så er der her et indsatsområde, fordi I kan forbedre det i forbindelse med den mundtlige eksamen. Lad os her kigge lidt på, hvad der egentlig forventes af jer helt overordnet. Jo, eksaminationstiden den varer 30 minutter. Eksaminationen består af eksaminantens præstation og fremlæggelse af centrale problemstillinger rejst til synopsen, samt en efterfølgende samtale mellem eksaminant, eksaminator og eventuelt censor. I får lov til at starte med at fortælle, hvad I nu mener, at der er relevant at fortælle i cirka 10 minutter. Prøv at overholde tiden meget præcis. Bagefter starter så den selve eksaminationen. Lad os nu kigge på bedømmelsen. Bedømmelsen, det her det er ligeledes et citat fra bekendtgørelsen, der står: bedømmelsen er en vurdering af, i hvilket omfang eksaminantens præstationer lever op til de faglige mål for studieområdet. I skal blandt andet kunne 1. Selvstændigt formulere og analysere samfundsøkonomiske, kulturelle og historiske problemstillinger. Det er jo de problemstillinger, I har arbejdet med i jeres synopsis. I skal argumentere fagligt, herunder forholde sig kritisk og perspektiverende til egne konklusioner. Den er meget sjov, den her, fordi hvis det nu viser sig, at man har lavet nogle ting, der var mindre gode eller mindre heldige, er der her mulighed for at rette op på det her. Nemlig ved at være kritisk og perspektiverende til egne konklusioner. Hvis man har et emne, der er temmelig aktuelt, og der er sket noget ude i den store verden, som gør, at man måske kan tilføje noget til det, man har arbejdet med, så vil det her også være en god idé at inddrage. Altså for eksempel, I har set Deadline, og i Deadline blev jeres tema lige rejst, og der kom nogle nye informationer, så vil det være fint at kunne referere til Deadline eller en avisartikel, I lige har arbejdet med. Efter den faglige del kommer vi tilbage til det metodiske. I skal forholde jer kritisk til metodeanvendelse, og I skal reflektere over fagenes bidrag til emne og problemformulering. Det vil jeg straks vende tilbage til. Sidst men ikke mindst med det grønne her, søg at behandle faglig information med relevans for den valgte problemstilling. Det er jo netop noget af det, der fremgår af jeres synopsis. Så kommer der her et lille forslag til, hvordan I kan bygge jeres mundtlige eksamen op. I starter ganske enkelt med kort at præsentere jeres overordnede problemstilling. I viser jeres problemformulering. I behøver ikke læse den op, bare lige vise den på dias. Så kommer problemstillingerne, gerne alle sammen. Bare lige vise dem, I behøver ikke læse dem op. Og så kommer I til at fortælle, hvilke problemstillinger I har tænkt jer at arbejde med i dag, og hvilke I gerne vil præsentere. Så gennemgår I de konklusioner, der er blevet udvalgt på de udvalgte problemstillinger. I kommer også med kommentarer til forbedringer. I kan komme med perspektiveringer på jeres konklusioner. I kan også komme med en smule selvkritik. Lad være med at gøre jer dårligere end I er, men hellere formulere det positivt, nemlig at man godt kunne have valgt andre problemstillinger. Til sidst kommer vi ind på det med det metodiske og det teoretiske. Altså blandt andet, hvilke metoder har været gode, hvilke har været mindre gode. Har der været nogle velvalgte teorier, I har arbejdet med, kunne man måske have valgt andre teorier. Er for eksempel den her læsning af en tekst, er den velvalgt, kunne man godt have valgt en anden teoretisk tilgang til læsning af en tekst. Desuden skal I til sidst sige lidt om fagenes samspil. Altså, har det været en god idé at kombinere de her to fag? Kunne man måske have valgt at kombinere andre fag? Det er op til jer. Det var en kort gennemgang af vigtige ting i forbindelse med den mundtlige eksamen. God fornøjelse.